Er du kaptajn på dit skib, eller som det på moderne dansk hedder, at du leder af dit team? Skibet bag mig her, det er den danske gamle fregat, som hedder Peder Skram. Og jeg var så heldig at kende kaptajnen. Det var admiral Jørgen F. Borch, en meget karismatisk søofficer. Han sagde altid ombord på sine skibe til sit personale: tal klart, højt og tydeligt, for ellers kan vi jo ikke høre hinanden, når bølgerne først går højt. Og det havde han jo helt ret i. Det var en kultur, han skabte. Og hvordan skaber du så sådan en kultur i dit team? Jamen, du skal have styr på kommunikationen, på opgaveløsning. Hvad er ambitionsniveauet? Når vi først har løst opgaverne, så skal vi evaluere, og vi skal tale om, hvad har vi gjort godt, hvad kan vi gøre bedre. Vi skal have en feedback-session med hinanden. Så er der nogle rammer, vi skal opfylde, og til sidst kan vi motivere den enkelte, så er det jo rigtig godt. Vi har hos Team Expert lavet sådan en bog her, hvor vi har samlet alle de små værktøjer, som gør, at du kan bygge netop det helt præcise, rigtig gode team. Jeg har gennem de sidste 25 år bygget mere end, tror jeg, 10.000 teams, og jeg ved, at de her værktøjer, de er effektive. Hvis du har lyst til at lytte mere og vide mere omkring vores værktøjer og hvordan vi håndterer det, jamen så giv mig et kald, eller gå ind på hjemmesiden www.teamexpert.com, og så tag kontakt til os. Jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde sammen med dig. Ha' det godt. Hej.